I dag skal vi... Og jeg har fået blot mærke. Nå, i dag skal vi... Taste-teste. Malika har købt noget fra en... Jeg vil lige skrue lidt ned, skal den? Ja, ja. Noget fra en thai-butik. Ja. Åh, oh, du skal også have den der ude i køleskabet. Kan du den? Så forklarer jeg lige, hvad det her. Eller det kan jeg ikke, for jeg ved ikke, hvad det er. Men, det er chokoladestænger. Ja, sådan en Pocky Choco Banana Flavor. Og noget, der hedder Lotte. Som jeg ikke ved, hvad er. Det ligner sådan nogle kiks. ₹15. Og så har hun købt... Så har hun købt... hvorfor har jeg blokken? Og så har hun købt... Du lige siger hej. Så har hun købt noget... Sådan noget bubble milk tea. Som vi også skal taste teste. Jeg tog lige en glas. Så vi kan hælde op. Og så vender I... Åh, oh. Hvordan vender man kameraet her, skat? Og vender den overhovedet rigtigt? Ja, ja. Og ikke hånden den foran. Så tager du billeder, skat? Ja. Ja. Det ved jeg ikke lige huske. Så skal du ikke vende den. Det kan jeg ikke huske. Det er fordi, at min telefon er til reparation. Og så vi må låne flemsefars. Skal du bruge de her først? Ja. De, der, de hedder Lotte et eller andet. Ja, Lotte, og så står der noget på... Japansk. Ej, det er faktisk tavle for dem, der snakker japansk. Jeg kan godt snakke japansk. Konnichiwa. Langtung-ting-tung-ping-pung. Den er meget cute. Jeg selv vil bruge den. Men den skal du ikke spise. Ej, Malika! Ej, hvor stiger. Må jeg lukke? Ej, der er sådan noget på. Der er sådan nogle her tingene oster på. Og så der er et hul i bag. Jeg tror, det er en omsøghul. Vi stopper lige her, fordi lige 2 sekunder. Vi vender de kameraer. Så. Ja. De er faktisk mega søde. Min venner på kamera. Okay, skål. Ej, der er sådan noget. Lyserød chokolade. Smager faktisk godt. Jordbærstas. Jordbærchokolade-agtig noget. Med kiks udenom. Ja. Men der er forskellige billeder på, tror jeg. Her er der en, der sidder med computer. Og så er der en her. Der sidder med sådan en te, så der er forskellige billeder. Det smager lidt ligesom, at jeg har en chokoladekik bare med jordbær. Og hvis det er fra 1 til 5 i stjerner? 3'er. Ja, og hvorfor kun 3'er? Det ved jeg ikke. Jeg tror, man blev hurtigt træt af dem. Ja. Det blev hurtigt sådan... Hurtigt for sødt-agtigt. Ja. Skal vi tage noget drik, eller? Ja. Det er den her. Jeg vil åbne. Bubble. Milk tea. Mælketea. Er, er der så de, der bobler i sådan en bubble tea? Det ved jeg ikke. Det er meget mærkeligt, at jeg har åbnet ting nu, så. Skal vi se? Det er bare sådan... Ej! Det ligner bare opvaskevand. Det gør det faktisk. Det ligner sådan meget tynd kaffe med mælk. Jeg tror, jeg ved ikke, om det er bobler. Jeg tror ikke, det er bobler. Nej. Det dufter, altså, det dufter godt. Det dufter af koldt te. Jo, der er bobler i. Jeg fik en boble ud. Ej, der er bobler i. Ej, det er sikkert sådan noget mærkeligt noget. Må du have de fleste bobler? Nej, tager du bare sådan. Du må ikke stikke fingeren ned i, så. Nej, jeg kan ikke gå på fingeren. Kan du?
eller? Og så kunne du sende mad i butikken, og så er jeg så med næsten. Jeg har ikke regnet, hvad du er oppe i. Det er så bare sådan lidt brunligt ud, men nu har vi også lidt af kopper. Altså, det dufter af koldt te, ikke? Skål. Det smager også bare. Det smager bare koldt te. Men har du fået en boble? Okay, ligger på. Hvad? En boble? En boble. En boble. Hvad smager? Det smager ikke rigtig noget. Det smager bare koldt te med mælk. Ja. Det smager lidt af en allerejst i. Jeg har gået ned til boblerne. Har du fået en? Nej. På tyk. Det er ikke de normale bobler. Det er ikke dem fra Bubble Tea. Nej, de smager ikke godt, kan jeg se på dig. Nej, de smager helt lumper. Jeg tror ikke, det er rigtigt. Jeg kan ikke lide tyk i dem. Nej, for de har den konsistens, du ikke kan lide. De har en virkelig mærkelig konsistens. De har sådan en gummi. Ja, gummi. De er sådan lidt gummi-agtige. Wow. Gummi-agtige konsistens. Jeg slår bare fast op i glasset. Nå. Åh, oh, jeg vil lige tage det. Nå. Okay, det er det. Kan du bare holde det sådan der? Ja, det er bare fordi, den er så tung, når man har det her. Men det smager, altså det der, man drikker, det smager meget godt, men sidde i boblerne, det er ikke meget. Lækker. Ej, det siger man ikke. Det sagde jeg ikke, det sagde jeg ikke, det sagde jeg ikke. Men de her, de er gode. Vi får en etter. Ja, etter. Man forventer lidt, at det er de der bobler fra Bubble Tea, man kan få. Du ved. Dog ikke det samme. Nej, slet ikke, selvom det hedder Bubble Tea på dåse. Dog ikke det samme. Der er stadig de her. Jeg fik knap under neglebønder. Det er godt. Det er igen sådan noget, en ekstra indpakning. Spild og plante. Eller hvad det er. Det der? Det er pap. Det her. Ja, det er noget mere sådan noget. Det er de der. Dem glæder jeg mig faktisk til at smage, fordi det er sådan noget banan-chokolade, det kan jeg godt lide. Hov, du sidder lidt sammen. Vil du have en med en, eller vil du have en med tre? Det ligner faktisk vi har også stjernekaster med i dag. Det ligner faktisk en stjernekaster. Prøv at spørge Flemming sådan. Den har vi. Hvad er du fik en lille. Skål. Det er resten af den der. Nej, det kunne han ikke lide. Fej. Jeg vil lide. Jeg kan godt lide dem. Det smager kunstig banan. Ja, præcis. Kun sige banan med chokolade. Altså banan-chokolade. Det smager nogle marker. Er bedre i dem her, end de der lysrøde? Nej, det kan jeg ikke. Så vil jeg det ligner sådan en saltstang, der er dyppet i ørevoks. En ørebænd. Ja. Jeg synes faktisk, at de lysrøde så skal have fire i stedet for. Og så de her tre. Nej, jeg synes det er omvendt. Jeg synes, de der er fire. De lysrøde tre. Og den her en. Ja. Der er ikke noget, der sådan har været vildt godt indenfor. Nej. Jeg er altså meget bedre. Jeg er mere til dansk slik. Hvad siger du? Hvad? Til dansk slik. Ja. Har du ikke mere til det? Men jeg tror også, det er fordi, vi er vant til det. Så næste gang, så skal vi lave... Taste test på Haribo mælk. Nej. På nudler. Man er ikke de stærke til Malika. Nej, det kan hun ikke spise. Hun skal ikke have mavesår som 12-årig. Nej, det forsker jeg heller ikke. Hvad er nå, hvis vi bliver for stærkt, hvis det er de der verdens stærkeste nudler. Skal du godt på. Nej, det vidste jeg ikke. Alt for stærkt mad. Det ligger lige mavesæk. Nu har jeg kun to tilbage, mor. Og de her små stykker. Jeg tror, at det er bedst, fordi de er Men
Så skal vi lige fortælle, at vi har fået lejlighed på slottet. Og vi flytter om 2 dage. Det er min fødselsdag om 2 dage. Ja, vi flytter på din fødselsdag. Vil du have det? Jeg ligger bliver 12 år om 2 dage. Den 29. februar, faktisk hun er skudårsbarn, så hun bliver faktisk kun 3. Vil du sådan her? Jeg har spist mange. Nej, det kan vi ikke. Jeg kan ikke lide det. Så vi skal ned i Jysk og kigge efter et klædeskab. Det gør vi nu. Ikke? Det er sådan noget, jo. Så vi gør det. Så vi siger tak for i dag. Det var hyggeligt at teste det med. Wow, wow, wow. Jeg er med dem. Prøv et par sød. Jeg skal lige stikke den op i næsen på dig. Vi skal tak for dag. Hej hej. Hej hej.